Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studie. Vi skal have rundet Superligaen af for FC København og Hobros vedkommende. De to hold mødes inde i parken søndag eftermiddag. Ikke så meget på spil for københavnerne. De er jo sikre på sølvmedaljerne, mens Hobro med en sejr og afhængig af hvordan det går i Aalborg kan avancere en placering eller to i tabellen. Men nu skal vi altså have rundet kampen af inde i parken, Mikkel. Hvor placerer du dine penge? Jamen, tænk på, hvor mange skader FC København har haft, så har de faktisk vundet rigtig mange kampe på det seneste, med stort set de samme spillere igennem alle kampene. Og de sidste fem sejre, de har fået, det har været med præcis et mål. Så det kunne jeg godt forestille mig, at de gør igen. Så kan det også være, at nogle af landsholdsspillerne kan spare lidt kræfter til de opgaver, der kommer i næste uge. Så FCK med præcis en? Ja. Jeg har også fidus til København, og jeg tror dog, at de kan score lidt flere mål end det her. Du snakker om med et enkelt mål, fordi jeg tror faktisk, at kampen går over tre mål. Men spillerne som Asian Handicap så har fået penge tilbage ved præcis tre. Men jeg tror, at for mange mål, tror jeg gerne, at FC København vil have vasket den der 0-3 nederlag til netop Hobro af, som de fik i starten af sæsonen. Ja, jeg tror bare, jeg kombinerer det I to, I siger. For i sidste uge, der tog jeg fejl af FCK. Der vandt de jo rent faktisk en fodboldkamp. Der var intet på spil, og de skulle hele vejen til Haderslev, men de vandt alligevel. Og det viser jo en eller anden form for fin moral, og også det, at der bliver forhåbentlig stor tilslutning ind i parken, og de gerne vil give tilhængerne en fest. Så jeg vil faktisk våge den påstand, at FCK vinder med mere end en. Buden her for os var altså god tiltro til FC København, som jo altså, hvis de vinder, lukker sæsonen af med over 2 point i snit per kamp. Ganske imponerende, også selvom det så ikke rækker til andet end sølv i den her sæson.